For første gang nogensinde har vi lukket helt op for pengekassen og skruet op for festen. Sidste skoledag 2025 på Tobakken præsenterer DJ, Zulu, Farsar. Du får et armbånd på din skole, som giver dig adgang til festen. Du må ikke medbringe dine egne drikkevarer, men vi har sørget for billige priser i baren på sodavand og mocktails, og så er der gratis vand til alle. Den 19. maj kl. 13 til 15:30 på Tobakken.